godt. Se. Min bror har fødselsdag. Jeg fylder 40. Jeg giver ham en festlig gave. Jeg laver alt maden og sørger for, at han lige får dækket bordet. Hui, hui, hui. Det er noget af en gave. Det er omregnet i kroner, er det godt nok en dyr gave, det vil jeg sige. Men hvad vil du sige om din bror ellers? Det vil jeg godt lige vente med. Jeg har meget at sige om faktisk. Men sådan hurtigt her nu, så vil jeg sige, at det er rigtig dejligt at have en bror som ham, som er så ensartet som mig. Og så alligevel meget forskellig. Ja, hvem er den her? Hvem er ham her? Hvor? Hvem? Lige her. Jeg kan se det her på skærmen. Må jeg se? Ham er Ørsken. Men du kan se, jeg kan vælge. Sådan der. Nu kan du se ham. Hvad laver han der? Hvem er du? Hvorfor ser du så fjollet der? Han siger ikke noget. Han svarer ikke. Det er ikke særlig høfligt, man spørger ham. Og så har man kan svare ham en dag. Vi sidder her og ser på, ikke? Jo, det gør vi. Vi vender den her lige. Kan vi få lidt ramala her, eller rahama, eller? Nu får jeg ham simpelthen på bold, hans stemmefest. Nu er det ikke bare en legende, nu er det simpelthen mejslet med nogle nuller og ettaller. Om bjerne. Det er sådan her. Skål og tillykke med 50-årsdagen. 50-årsdagen? Er det 50, jeg bliver? Du runder et halvt år 100, gør du ikke? Et halvt liv? Et halvt liv i hvert fald? Et halvt liv. Han synes om det, men det skal selvfølgelig også være noget i forhold til gruppen, hvad de synes om det. Hvad sjovt! Kom nu! Ja, så jeg ringede til dig. Og 4-5 dage siden, der var den meget mad. Ved du hvad, det var bare cool rundt på branchen hjemme hos os. Det er morgen, og det er mig, og jeg smiler op, så du skriver lidt. Hej! Jeg tænker lige. Månen? Jeg får ned til Benny. Hej, der var Noel. Nå, Heidi, du er den her. Er den der? Jeg kørte faktisk rigtig meget på at spille pivet og græde, fordi jeg vidste, at det reagerede du faktisk på, fordi du var lidt bange for og så at få spillet ud, ikke også? Jeg var meget bange. Så det var, jeg brugte jo alle de knep, jeg kunne bruge. Okay, ja. Så det ville faktisk have lidt skyld væk fra dig. Ja. Og jeg overdrev jo. Ja, men som den ældste inkarnation sammen med Morten,
så vil jeg godt sige, at nu er vi jo samlet her i dag igen til Mortens 40. fødselsdag. 12, 13, 14 gange. Men det skal vi ikke snakke om. Det er alderdom, vi snakker om i dag. Så kig nu omkring og se, hvad Morten har skabt her i sit liv i år. Og de sidste 40. Tillykke. Da hun hørte, at hun skulle ind i fest uden fisse, han drikker bare as vi for light og gas. Når han rigtig hygger sig, så ryger han has. At Morten, han har fødselsdag, og Morten, han er en af mine aller dejligste venner, som jeg har haft i rigtig mange år. Da jeg mødte Morten for mange år siden, tilbage i 1996, der blev jeg lidt forelsket i ham. Og havde det altid lidt bedre, når Morten han var der sammen med mig. Det var sådan en dejlig tryghed ved Mortens varme, som jeg stadigvæk er inspireret meget af og holder af. Du selv. Kan du se dig selv? Hvordan er det at se på sig selv i videokameraet? Hvorfor ser du sådan ud, Lea?